Jeg er jo marinehistoriker, så derfor så tager jeg udgangspunkt i det, som jeg synes, der er det mest spændende i øjeblikket. Det er, at vi har en fregat, der sejler rundt nede i den persiske golf og passer på den internationale skibsfart dernede. Danmark er jo en søfartsnation, og derfor så er det jo vigtigt, at vi også er til stede sådan nogle steder. I det hele taget, det at have en fregat i den persiske golf er jo et brud, måske ikke for os i dag, men det var det, hvis man så på det under den kolde krig, som du måske kan huske, Lasse. Ja. Hvad hedder det nu? Og det var nu ikke en antydning af din alder eller noget, men der er jo, jeg underviser nogle gange kadetter, som ikke ved, hvad den kolde krig gik ud på. Det, men det var jo en periode, hvor det danske forsvar nærmest udelukkende kiggede på det danske nærområde. Og så faldt Berlinmuren i 1989, og det gjorde, at man der blev åbnet op for, at vi kunne begynde at spille en rolle på den internationale scene, som vores politikere gerne ville. De kunne meget hurtigt se nogle fordele ved, at vi deltog i de her internationale operationer. Både rent militært og sikkerhedspolitisk, men også med, at man fik en masse goodwill hos blandt andet amerikanerne. Og det hele det startede i den persiske golf, netop hvor i hvor Huitfeldt sejler rundt i dag. Hvor vi i 1991 havde en korvet sejlende rundt nede og passe på skibsfarten under den første golfkrig. Og det interessante er, at da den sejlede igennem Suezkanalen i september 1990, der er det faktisk 99 år siden, der sidst var et dansk orlogsskib, der sejlede igennem den persiske Suezkanalen. Så på den måde var det viser ligesom om, at der havde man altså en masse år fokuseret næsten udelukkende på Danmark. Men altså, siden har vi jo haft soldater og andet udsendt personel i, ja, listen over lande er jo meget, meget, meget omfattende. Vi har jo både i vores nærområde, for dem forstået på den måde, altså Jugoslavien, Kosovo, men også i Afrika. I øjeblikket har vi folk i Mali og lignende steder, hvor man... Bali eller Mali? Undskyld? Har vi i Bali eller på Mali? Jeg tror desværre, det er Mali. Ja, okay. Hvis jeg skal beklage, hvis jeg fik mumlet. Men vi har folk indsat uden for det, man på nogen måde kan kalde Danmarks nærområde. Men det er simpelthen fordi, at vi har danske politikere har indset, at hvis man skaber stabilitet, for eksempel i Mali, så har det en positiv indflydelse også på Danmarks sikkerhedspolitiske situation helt heroppe i det kolde nord. Ja, og det kommer vi ind og taler om lidt senere omkring, om det hele taget nytter noget, at vi sender folk ud. Det er en helt anden og meget spændende diskussion, som jeg ikke er sikker på, at vi bliver færdige med i aften. Nej, men vi kommer i hvert fald tilbage til den, og vi kommer også ind. Inden vi startede med at sende Olfert Fischer ned til golfen i sin tid, der var vi jo ligesom også på Kypern, og jeg ved ikke helt, om man lige kunne runde Kypern, fordi der kommer en gæst her lige om et kort øjeblik, der har været på Kypern. Kypern er jo et eksempel på den slags militæroperationer, vi lavede under den kolde krig. Altså det var en FN-operation. Og der er nogen, der lidt håndligt omtaler som en badeferie. Der var fred på Kypern, eller i hvert fald der var ikke decideret krig, hvorimod nogle af de FN-operationer, vi har været involveret i efter 1990, der har danske styrker jo måtte gå ned og decideret forsøge at skabe fred. Skabe en fred at bevare. Hvorimod på Kypern, der var det et langt hovedparten af tiden meget roligt, måske næsten kedeligt at være afsted. Ja. Jeg tror, man skal huske lige at sætte Kypern i perspektiv, fordi det var en lang periode. Der var også nogen, der var der med, mens der var krig, og der blev bombet. Vi har folk, der er faldet på Kypern, og dem skal vi ikke glemme. Nej. De kørte på det, vi vil kalde vejsidebomber i dag. Det var miner dengang. Jeg var der selv i 80'erne. Der er jeg enig med dig. Det var afslappende. Ja. Men altså, jeg sammenligner det med Jugoslavien i 90'erne. Ja. En kortere periode. Der var, som du selv siger, en udfordring på Kypern til at begynde med, men derefter var der ret mange år, hvor det var meget fredeligt. Og i dag er vi jo primært ude, ikke nogen de missioner, som vi kendte tilbage fra Afghanistan, men vi har stadigvæk folk i Afghanistan og Irak, Mali. Vi har også nogen ude på nogle EU-missioner, og vi vil også komme ind på nogle af de missioner, når vi kommer senere hen. Tusind tak for din lille historiske indflyvning.